Lyngdal, 5,2. 4,4 for Joachim Ingemarsen, og så faldt Morgenthaler sgu af. Han kommer her. 54 sekunder, ikke? Okay. Christian, er ham skal ikke spille poker med. Nej, er du det, man kalder en god gammel skrinkvide? Det hænder. Det hænder. Så er det plejer det at være, når natholdet sender. Ja, det er jeg glad for. Så er spørgsmålet, hvor lang tid du kan holde den. Ja. Er du klar? Er du typen, der skal grine af? Blinke af, eller sådan noget, der blinker af? Nej, vi er klar. Modtaget. Vi er klar. Jeg siger 3, 2, 1 nu, og så kører klippet, og så ser vi, hvor lang tid du holder den. Her er det blevet tid til indslaget, som vi kalder pjank i forryngen. Ikke nogen nisse til dig og Kalundborg, men en fin signalpolo-t-shirt, der er både til herre og dame. Åh, kæft, sådan noget dummer, det har jeg haft i gang. Pis. Og i dag skulle der tyndes ud i flokken. Følger I lige med her? Vi har lidt hul herovre på højre kanten. Farligt. Ja! Det kan jo tilbage holde det længere. 21 sekunder til Christian Jensen, mine damer og herrer. 21 sekunder. Men jeg kan bare genkende det der, når jeg sætter ud på mountainbike. Så, har du lavet den der? Jeg har også prøvet den der ud over styret. Jeg tror, vi er mange, der er sådan middelalderne mænd, der skulle prøve at køre mountainbike, har taget den ud over.